Hej YouTube derude, og velkommen til den her YouTube-video, hvor jeg gerne vil vise dig, nogle ting, jeg har købt i New Yorker. Det her, det er kun det første del af det i hvert fald. Der kommer 2 eller 3 dele, altså jeg kommer til at købe i New Yorker, fordi det tøj, jeg har i New Yorker, synes jeg faktisk er ret fedt i år faktisk. Så jeg kommer til at købe 2 sæt af det samme. Så det første sæt, jeg har her, det kan være, jeg beholder det finder ud af, hvad jeg gør med det. Kan jeg smide det ene par hvide shorts ud af ham. Så man skal også huske at smide nogle ting ud af hvert fald, hvis man kan købe noget nyt. Men der kommer i hvert fald 3 dele af mit sommertøj i år. Så jeg tager lige det første sæt på, og så ses det lige om lidt. Det her, det er det første sæt. Det kan jeg faktisk meget godt lide faktisk. Hvor der er sådan en crop top, og så shorts passer til. Vi ses til sæt nummer 2. Det her, det er så sæt nummer 2. Hvor det er Chicago nummer 8. Det kan jeg faktisk meget godt lide, de her farver her. Det ser sgu også ret fedt ud. Jeg skal lige lægge mig til opfølge, hvad I synes om de 2 sæt her. Fra 1 og til 10. Så bliver det rigtig fedt. Men jeg kan meget godt lide det. Begge 2 af dem her, det er størrelse large. Begge 2 af dem her, det er størrelse extra large. Og shortsene her er large. For jeg skal have nogen, der sidder tæt på kroppen og ser pisse godt ud. Det gør det i hvert fald. Det er jo faktisk lidt smart at købe den her, fordi jeg har faktisk trøjen, der passer til. Altså, jeg har nok den trøje, der passer til det her sæt, der er her på nu. Så nu kommer der den sidste t-shirt, og så det sidste, jeg viser for i dag. Og så er der den sidste her, den hvide t-shirt med dragen på. Hvor dragen er her. Og så er den også bagpå. Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide det her sæt her, eller de 2 t-shirts i hvert fald. Men jeg har i hvert fald købt mig 2 t-shirts, der matcher sådan til min sorte hættetrøje. Som måske tager på i år, det finder ud af. I hvert fald kommer det her op på Facebook, i hvert fald ikke selve videoen, men hvor jeg tager billeder af det tøj, jeg har på. Så lægger jeg op på YouTube. Og den sang, I får, det er Black and White med Michael Jackson. Og jeg vil lige sige, jeg kunne desværre ikke finde Michael Jacksons tøj inde i H&M eller i Zara inde i København. Det må jeg leve med uden, ellers må jeg finde det på et tidspunkt, når jeg tager til København igen, fordi ikke den her weekend, måske næste weekend efter, omkring i juni måned, tager jeg til København igen og køber noget andet New Yorker sommertøj, fordi jeg skal have meget sommertøj over. Det her, det er så nice det her.